Og snap, boys and girls, og velkommen til Doom Eternal. Jeg har ventet med længsel på at få lov til at spille det her spil. Hell on Earth. Against all the evil that hell can conjure. Det er højt. All the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Okay, vi starter lidt spooky. Until it is done. Jeg er bange. Er nogen, der har en dyn? Jeg har brug for at gemme mig et sted. Det virker sygt spooky, det her allerede. I do not like it. Fy for satan. Jeg er gåsehud. Det er også, hvorfor spiller det om aftenen? Jeg burde spille det om morgenen. Så er det ikke nær så skræmmende. Okay. Super duper spooky. Så jorden den er under angreb af nogle gutter. Gutterne fra YouTube faktisk er jorden under angreb af. Ej, det passer ikke. Den er under angreb af nogle... nogle aliens. Hvis du er derude, hjælp os. Det er så mig eller hvad? Jeg er helten. Kæft, jeg håber, jeg har nogle kæmpe overarme. Nogle kæmpe guns. Nogle god squat, lor. Skal der her? Han er... Han er ikke sådan særligt travlt, ham her. Altså, folk er ved at dø i billionvis. Kunne det tænkes, at vi skal afsted snart? Uh-oh, det er mig. Jeg er the badass. Oh shit. De vil ikke have det her. De vil ikke have det her ballade, jeg udsætter dem for. Jeg udsætter dem for en ordentlig balladerullade i ansigtet. Ja. What's up? Whoa. What's up? Jeg føler, at musen den er alt for hurtig. Helt sikkert. Get to Diagnilok's chamber. Okay. Sure thing, boy. Men lige som det allerførste, så bliver vi nødt til lige gå ind i audio. Og så bare lige sige... jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre noget, når jeg er... Altså... Kan jeg ikke få lov til at ændre det her master volume? Okay. Jeg kan godt tænke mig i hvert fald, at når jeg bliver bare 40 år, så kan jeg stadigvæk høre lidt. Så derfor så gør vi lige sådan der. Alright. Jeg håber, det er cool med alle. Og så kører vi. Og så synes jeg, min mus er sådan... Altså, den er rigtig hurtig. Altså, jeg mangler bare at have de hurtige briller på, så er den der. Fordi musen, den er latterlig hurtig. Hvor er det her? Controls. Mouse sensitivity. Okay, den er allerede virkelig lav. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der går galt her. Men jeg kan ikke styre den i hvert fald. Vi gør lige sådan der. Er alt cool? Alt er cool. Hey, der er nogle ting her. Alright. Hvad er det her for noget? What's up with it, boy? Han? Okay. Okay, helt sikkert. Der er en, der kan holde til ting her. Hvad fanden i helvede? Hvad er der galt med jer? Hvorfor bliver de til Disco Inferno Monster, når man skyder dem? What's up with it, boy? Glory kills. When you damage a demon enough, så bliver den staggered. Okay, så den er sådan lidt rystet, når man gør det der. Så kan man trykke E på den for glory kill it. Så får man health orbs. Okay, dope. Hold da. Fy for satan. Jeg glory killed den for sindssygt. Jeg proppede ham i et glory hole. I'm just saying. Low ammo. No. Low ammo. It's not good. It is not good. Hvad fanden sker der her? Jeg tror så, boys. Jeg tror, altså, jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, at jeg... Altså, allerede nu, når jeg bliver 40, så skal jeg høre væren, fordi... Eller hvad hedder det? Hør hjælper. Hvad hedder det? Hør... Hvad fanden hedder det? Det er lige meget. Vi har fundet en motorsav. Det er meget vigtigere.
Tryk C for chainsaw dæmoner og for at få ammo. The chainsaw, den skal have brændstof. Og det får man ved at samle gaskanisters op. Alright. Got it. Wop. Så det synes jeg også, wop. Hold da. Holy freaking ballsack. Det var sindssygt, det der. Ej, nej, nej. Er du okay? Altså, helt seriøst, er du okay? Fordi du ligner en, der lige er fløjet i flere dele. Altså, jeg sværger, du ligner en, der er røget i rimelig mange dele. Det kan umuligt være sundt for dig, buddy. Hvad er det her? Det er en fodbold. Okay, det er en slags rumfodbold. Got it. Hvorfor spiller de ikke med den til VM? Sådan en lavabold. Det kunne de da lige så godt gøre. Okay, der er noget armor her. I like it. Skal man trykke noget på den, eller? Punchables. Det er objekter, som man kan slå på. Okay. Hvordan slår man? På C? No. På E? Yeah. Double jump. Tryk space, og så tryk space igen for at gå fuldstændig amok. Okay, will do. Yeah boy, yeah boy, yeah boy, yeah boy. Dope, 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 dope. Hvad er det her? Weapon mod. Sygt nok, this is the weapon mod. Okay, så kan man proppe modifikationer på ens guns. Det er da sygt lækkert. I will like it. Alright. Du skal trykke på en mod for at se dens behavior, og så kan du unlock modden. Alright. Hold mouse 2 ned for at forvandle combat shotgun til en granatkaster. Okay. Det lyder sådan rimelig sexet, og det lyder faktisk som noget, Johnny han bliver nødt til at prøve kræfter med. Okay, dope. For at aktivere en weapon mod, skal man trykke mouse 2 på den, og så trykke mouse 1 for at skyde. Alright. Og de kan blive aktiveret på forskellige måder. Okay, got it. Så du siger, tryk mouse 2, og så, hello! Oh my gee, what? Ser I det her? Altså, kigger I med, eller hvad? Eller sidder jeg og kigger på jeres telefon? Eller kigger I rent faktisk på... Eller selvfølgelig, hvis jeg spiller på jeres telefon, så er det okay, at I kigger på jeres telefon. Men hvis for eksempel, jeg kaster mig op på jeres TV eller iPad, så er det vigtigt, at I kigger på mit gameplay lige nu, og ikke jeres telefon. Eller I skal heller kigge ned i jeres eget skridt, eller et eller andet. I skal kigge på mit gameplay, fordi ser I det her? Det var vanvittigt, det der med granaterne. Det kunne jeg virkelig godt lide. Hey, what's up with the boy? Ej, hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert. Okay, den er ikke så god på afstand, shotgun. Men de her nades til gengæld, de kan tænke. Uh-oh, we got some big ass boys coming. Okay, de kan skyde dem her. Psycho. Psycho. Au, for helvede. De kan sgu da rent faktisk. Okay, vi kan ikke lave tilbagetrækning. Okay, vi kan ikke lave tilbagetrækning. Dope. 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 Okay. What's up with it, my man? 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 What's up with it? You need to calm down. Sir, you need to calm the frick down. Vi smadrer ting her omkring. Hvad så? Hvad så? Tak for noget health. Yeah, boy. Vi bitchslapper ham der af helvede til. Sådan der. Alright. Kør bare. What's up with it? Okay, det var virkelig et elendigt skud, det der. Men det gør ikke så meget, fordi vi er på ham. Vi er på hans ass. Yikes. Shotgunen tæt på, ikke også? Den er modbydelig. Modbydelig. Det er nu heller ikke, fordi chainsawen, den er dårlig overhovedet. Am I right? Hvad er det her for noget? Jeg ved det ikke. Her er en af de der... ret crazy lava-fodbold igen, som de ikke bruger til VM, men det burde de gøre. Hvorfor ryster kortet sådan? Hvem er det, der smadrer ting? Kæmpe health et eller andet her, som vi ikke kan tage. Okay, fordi vi er fuld HP måske. Hvad fanden er det? Hvem er det, der har lavet en dagbog og så sat ild til den? Er det Rasmus Paludan, der har smidt en koran her, han har sat ild til? Jeg ved det ikke. Hellbarges, hvad er det for noget? Atop mighty thralls, the hell priest oversaw the invasion of the mortal world. Okay, så det er sådan et sådan noget codex, sådan noget info, noget man kan læse. Okay, det er sådan lidt om de der. Okay, shit, der er rigtig meget lort her, hvis man er sådan en læsehest, der kunne tænke sig den slags. Jeg tror, jeg springer over. Jeg vil hellere mosersave. Hold da. Uh-oh.
Yikes. Hvad var det for et vision? Det var som om, vi så et eller andet. Vi fik et eller andet syn, eller en drøm, eller okay. Han ligner en, der lige skulle have taget en time mere på øjet, ham der. Han ser træt ud. Han ligner en, der vågnede lige før vækkeuret ringede. Lige efter vækkeuret ringede, mener jeg. Hvad sker der her? Jeg er forvirret nu. Men det er, fordi der sker så meget action-packed stuff, man. Det er røv dog. Wow! Okay, så de der health priests, det er sådan nogle ledere, som vi skal fucke op for sindssygt. De er åbenbart nogle badasses. Ham der, døden der, vil jeg helst ikke slås mod. Jeg håber ikke, vi skal slås mod ham på noget tidspunkt, for han er godt nok enorm. Okay, hvad er det her for noget? Remaining human population. Hvad er der tilbage af jorden? Er det her et kort, altså en oversigt over verden efter corona har ramt, eller er det noget med doom at gøre? 60% af planeten er blevet consumed by demons. Okay, så det ser skidt ud for planet Earth. Modifikationer! Sticky bombs. Du kan forvandle shotgun til en granatlauncher. Det er den, jeg har. Ikke? Du kan transformere combat shotgun til en fully automatic weapon. Okay, shit. Sindssygt, så bliver den fuldautomatisk lige pludselig. Dope. Dope. Not bad. Not bad, boy. Jeg håber, at jeg har smidt et gigantisk, enormt, ulækkert like på den her video. Objective marker. The objective marker show you where your current objective is. Mm-hmm. Press left alt to show the objectives in the world. Okay. Så vil sige, alright. Så vi skal ombord på Citadel. Er det så et skib, eller hvad er det? Hey, what's up, where the boy? Hvad så? Kør det. Det gør det nok ikke længere i hvert fald. Okay, helt sikkert. Du får lige et headshot. Hvad sker der her omkring? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Skal vi jump ned til de her boys? What's up, where the boy? Ej, du bliver ramt af motorsavn, og det er uheldigt. Det er uheldigt. Altså, det er uheldigt. Okay, vi har ikke mere fuel tilbage til chainsawen. Shite, man. Hvordan fanden får vi det? Når den regenerator selv. Okay, dope. Eller der. Dope. Okay, så har vi masser af brændstof til motorsawe igen. Det lyder okay, der er lidt langt ned her. Men vi tager no fall damage. Det er sådan rimelig dope. What's up, where the boy? Ej, de får altså bare nogle lækre bryl, de her mobs, man. Altså, jeg elsker den måde, de bare splatter ud på. Det kan jeg virkelig godt lide. Ah, jeg fik faktisk pasta med kødsovs til aften. Og det minder ufattelig meget om det, vi kigger på lige nu. Pasta med kødsovs. It's amazing. It's juicy, and I love it. I just can't stop loving it. Hvad er det her for noget? Okay, shit. Det var lidt fedt, det der. Dope. Nogle dæmoner, de har svage punkter, som kan blive skudt for ekstra damage. Eller faktisk disable deres abilities. Okay, dope. Ja, Arachnotron er en heavy range demon. Dens tårn på ryggen er et weak point. Okay. Dope. Så hvis vi skyder det tårn, den har på ryggen, når engang vi møder den. Skulle den forestille at komme herned, eller hvad? Hold da ferie. Kan du komme nær med det, ikke så? Okay, vi er low på ammo. Vi er low på ammo, boys. Uh-oh. Vi ramte tårnet. Ja. Yeah. Så er dens long range webs altså bare disabled for sindssygt. Kan vi chainsaw den? Nej, kan vi ikke. Men der gik åbenbart et eller andet dude ind foran, og ham kunne vi chainsaw. Hold da. Åh, det var stupid. Det var stupid. Jeg ved ikke lige, hvordan det lykkedes mig at hoppe ud over, men det gjorde det. Heldigvis så får vi masser af liv fra de her mobs rundt omkring, som vi bare slagter. Ej, nej, der er slagtefest her. Og tak til dig. Får vi lige noget rigtig lækker stasa. Og der røg du ned. Jeg er tilbage af dudes. Æd min granater. Kan du fatte det? Alright. Det gik sgu da meget godt. Hvad fanden vil du, mand? Jeg gætter på ingenting. Hey. Nyt område, nyt våben. Me like. Okay, lad os se. Nyt område, nyt våben. Okay, helt sikkert.
Weapon wheel. Hvis man holder Q ind, så swapper man våben. Alright. Q, det er våbenhjulet. Okay, dope. Så vi har fået en heavy cannon. Hvad kan den? Der er simpelthen også et codex, eller hvad? Omkring våben, eller hvad? Altså, man kan bare læse alt herinde. Det er ret sindssygt. Okay. Nå, vi har en heavy cannon. Det er egentlig tunge, drenge. Hvad fanden er det her? Hvad fanden er det? Det er et automap station. Den afslører alle usete områder på kortet. Alright. Og den kan vise værdifulde genstande i verden. Okay. Ah. Okay. Cool. Så hvis jeg har mistet... okay, jeg har mistet nogle ting heroppe i hvert fald, ser det ud til. Jeg har mistet et eller andet lige her, som gør et eller andet. Som jeg i hvert fald ikke har fået fat i. Og så skal jeg i hvert fald sørge for at få fat i den der gule ting, der er herovre. Alright. Dope. Hvor var det lige, den var? Den er lige til højre for mig her. Og det var bare objektivet, der var der. Okay. Fedt. What's up, man? Oj, den her gun. Fy for helvede. Den her gun, det er the business. Kæft, den slår hårdt, mand. Den slår røvhårdt, den her gun. Må vi se den? Nå, vi skal tæt på for at have fundet noget ammo. Slåsser de mod hinanden, dem her? Hvorfor gør I det? I need ammo, please. I need ammo. I need ammo. Oh, insufficient fuel. Okay. Derp, derp, derp. Hvad er der herinde? Skal det... Er det en af the good guys? Nej. Hvem fanden er hun? Hvorfor slås de mod hinanden? Jeg så to, der slås mod hinanden. Det forvirrer mig grænseløst. Jeg skal bare have nogle bullets. Alright. Yeah, yeah, yeah. Hvor skal vi hen af? Okay, der er et spørgsmålstegn derinde. Det skal vi 100% have fundet ud af, hvad det er. Nå, der er sgu lige der. Hey. Okay. Au. Er det så sådan nogle gåder, hvor man selv skal finde ud af, hvordan man kommer der ind eller hvad? Bup, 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 bup. Hvordan fanden kommer jeg derind? Jeg skal helt sikkert ovenpå på en eller anden måde, men hvordan får jeg højde nok på til at komme derop? That is the question. Kan jeg komme derop herudefra? Herovre måske? Nej. Jo. Notice. Unable to contact game services. Online rewards, XP og other online ting. Det går du bare 100% glip af. Okay, helt sikkert. Men tak for det så. Kan jeg hoppe herhen? Det kan jeg. Wow! Jeg røg igennem. Bullshit, man. Jeg er sikker på, du er der. Alright. Jeg kommer i hvert fald ikke op på andre måder, tror jeg. Alright. Jeg er lidt forvirret her. Men lad os da bare lige prøve at gå videre. Se om vi... Det gør, vi finder det et andet sted, vi kan gøre det. Fra. Hello, helt på min chainsaw. Dit underliv er nu delt i to. Jeg håber, alt er vel. Hils dine forældre og sige, at jeg desværre har savet deres bastardsøn over i to dele, og det beklager jeg. Selvfølgelig. What's up, boy? Lad os se her. Jeg er lidt træt af, at jeg mistede det der spørgsmålstegn, men det er jo nok bare, hvad det er. Hvis jeg fortsætter lige ud, og så ovenpå, så får jeg et eller andet lir. Hvordan kommer jeg derop? Sådan der. Hey, one up. Som jeg heller ikke kan få fat i. Så hvad er det her for noget bullshit? Hvordan skal jeg nogensinde... Kan jeg chainsaw pisse? Nej. I'm confused. Spillet lader mig ikke gøre det, jeg gerne vil. Og det frustrerer mig. Satan. Vil du flytte dig? Jeg prøver ligesom at lave parkour. Kan jeg heller ikke komme her? Parkour. Jo, det kan jeg. Okay, nu kommer jeg bare tilbage. Okay, min geografiske stedsans, ikke også? Den har aldrig nogensinde været det bedste. Hey!
Hey! Kør der bare. Ekstra liv. Dope. Alright, hvordan kommer jeg så tilbage til at få den der anden collectible der? Det er mit spørgsmål. Fordi den var herinde, ikke? Det var fedt, at jeg kunne få fat i den på en eller anden måde, men jeg er altid i tvivl om, hvordan. Så jeg tror næsten bare, vi dropper det. Hey, dope. Så er der noget herinde. Herinde, måske kan det passe. Kæft, der er vildt mange sådan ting, man kan finde og tage, og det ene og det andet. Men dem der, det er dem, jeg lige har taget. Så lad os bare move along. Hvad er det her for noget? Der kan jeg ikke komme ind i hvert fald. Okay. Wow. Så er det meningen, jeg skal noget her, eller hvad? Hvad fanden gør jeg her? Skal jeg dræbe nogle monstre eller noget, før jeg får lov til at komme ind her, eller hvad skal det betyde? Nej, det er jo noget, men lad os da bare lige prøve at flække nogle ting. Det er nok, fordi jeg skal flække nogle ting her, gået fra. Jeg tror sgu lige, vi switcher til den her bad boy. Fordi den kan ting. Det der. Den kan ting. Jeg er faktisk lidt ved at dø her. Men det går nok. Hey! Au, lige ind i øve. Det gør altså ondt. Det gør ondt. Brændstof. Benzin. Me like it. Hvad er det her for noget? Wow! Hvorfor var der ikke nogen, der fortalte mig det lidt før? Det er sygt dope, det der. Okay, så ved jeg det. Hey, jeg er nu også blevet åbnet for det område her. Okay, cool. Der er blevet åbnet her. Very nice. Der er blevet åbnet. Au, hvad fanden er det, der skyder mig i røven? Ham den. Okay. Jeg har kun 5 patrons til det her våben her. Det er jeg ikke så glad for. Men det kan vel nå at ændre sig. Hvis nu, hvad vi lige siger. Okay, han var simpelthen allerede død, inden jeg nåede at bruge motorsøvn. Yeah. Se nu alle de patrons, vi får. Fordi det våben her, det er så bare lækkert. Lækkert! Jeg kan så godt lide det våben her. Insufficient fuel. Nå. Ray, jeg skal slet ikke bruge dit fuel, så du bare kan glemme. Ej, der skulle da one up lige der. Her? Der er hvad herhen? What? What in the butt? Er der en one up in the butt herovre? Det er der. Nå her, what? Jeg kan se det. Jeg har gennemskudt jer. Jeg har gennemskudt jer. Hvem end som har lavet Doom, jeg har gennemskudt jer for sindssygt. I kan godt glemme det. Hvad fanden skal det her? Var det lige sådan et spawning point for demons, det her, eller hvad? The Slayer can attach to pitted walls by pressing E. Okay. Det er mig, der er The Slayer, jeg går ud fra. Hey! Lad os lige fyre over til shot ind igen her. Bum. Okay! Okay! Helt sikkert. What's up with it? Altså, jeg forstår ikke. Der er nogle aliens, og så er der nogle menneskeagtige ting, og jeg er imod dem begge to, eller hvad? Åbenbart. Damn, boy. Ej, han ryger godt nok. Ej, okay. Ej, det er ligesom Gollum i Ringenes Herre, når han lige bliver smidt i vulkanen der. Gotta hurt, man. Gots to hurt. Hvad så? Der! Combo kill. Nå. Okay, de er sådan rimelig mange her. Og jeg rammer faktisk ikke rigtig nogen af dem. Så er der sgu motortæv tid. Det kan vi godt leve med. Det er meget grineren. Altså til sidst, så bliver man faktisk nødt til at bruge motorsøvn. Fordi man ikke rigtig har andet tilbage. Og vi kan godt lige bruge lidt HP, så det fik vi der. Det er lige også meget grineren. At man skal sådan være god til at balancere chainsaw kills, og så de der glory kills. Fordi man skal selvfølgelig både bruge HP, men man skal også bruge armor. Hvad fanden er det der?
Er der noget her? Der er one up herinde. Au. Hvad er det? Det er herinde, ikke? Det er oven på mig herinde. Nå, hvor fanden er jeg? Det er oven på her. Okay, jeg kan ikke gå tilbage. Jeg tror ikke, jeg kan få de der one-ups, hvis de skulle være herinde. Alright, lad os bare prøve at gå tilbage. What's up with it, man? Wow! Jeg hader de der store nogen der. Vi skal have skudt tårnet. Det der fede tårn, den har. Au, det gør virkelig nas. Men det der, det er altså også nogle lækre shotgunskud. Jeg har 0 armor til alting. Okay, hvordan kan det overhovedet ske? Mhm. Okay. Vi skal have noget HP her. Nice. Så skifter vi lige tilbage til den her badass. Og så er der glory kill. Ej, det ligner en øjenbetændelse. Det er jeg virkelig ked af. Men det ligner det altså. Klokkeklar øjenbetændelse. Nå, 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 nå. Som de skyder efter mig. Der er der sgu noget HP her. Au, au. Way to avoid, Johnny. Sådan. Godt arbejde, Johnny. Du ramte alle dem, du kunne ramme. Jeg har 2 ekstra liv til gengæld. Det der er meget nice. Hvad det er for noget? Det er sådan en mod station. Så igen, granatlauncher og fuldautomatisk. Og hvad kan man gøre med heavy cannon? Hold musknap 2 inden for at bringe en semi-automatisk lader frem, der fejrer high precision, high powered rounds. Eller missiler. Wow, det ser eddermem sindssygt ud. Men den her til gengæld, det fungerer jo som sådan en sniper. Og det bliver nødt til at sige, at det kan vi godt bruge. Me likey. I love it so much. I just got to say. Ej, se nu der. Det er lækkert. Det vil godt lide. Skal der have en HP. Og frag grenade. Tryk kontrol for at launch en granat, som eksploderer efter den lander på jorden. Eksplosionen, den slower går ud fra falter betyder. Falter any demon hit. Hej Siri, hvad betyder falter? Så siger hun foretager. Jeg ved godt, hvad foretager det betyder. Vi bliver simpelthen nødt til at google det her. Falter. Alright, her er vi så. Dictionary.com. To hesitate or waver in action. What? Okay, så det vil sige, at når de bliver ramt, så... så tøver de. Det er det, vi siger. Ikke? Så det er mere eller mindre bare en granat, jeg har fået. Så nu kan jeg også kaste granater her til. Jeg går ud fra, den skal recharge en gang imellem. En kakodemon. Den har et meget kraftfuldt close range bite. Okay, så den er sindssygt tæt på den. Jeg skal ikke give den lov til at bide mig. Got it. Jeg kan fyre sticky bomb granater. Eller granater ind i munden af den. Alright, så skal vi have nades ind i munden af den. Nu har jeg så lige lavet mit gevær om til en sniper i stedet for en nade. Nej, det har jeg ikke. Min shotgun er stadigvæk en nade launcher. Alright. Hvor er den henne, den der? Okay. Oj, det var ikke så super godt. Mistede jeg et liv på det der? Satan ned med, mand. Oh my Jesus, det var da svært, jeg lige troede det der. Hvad så der? What's up with it? Au. Okay, så har vi videre med en badass her. Watch out, we got a badass. Den slugte en granat. Au, vi kan dræbe nu. Nå, okay, det valgte jeg så at lade være med at gøre. Fantastisk, Johnny. Ej, jeg gad godt at se, hvordan det så ud, når man glory killede den. Jeg kom til at skyde en granat i stedet for at finish den. Det var lidt dumt. Yikes. Ammo. Licious. What's up with it? What's up with it? What's up with it? Okay. Hvor mange slag? Okay, mange. Oh, hold. Okay. Ja, tak. Ja,
Ja. Okay, de kan holde til rimelig mange slag. Det er noteret. Rimelig mange slag. It is noted. Giv vi glip af nogle lækre ting. Vi kan glip af brændstof til min... Okay. Hey, der er sådan en... En launcher ting. Og der er sådan et pækhoved her. Ja. Alright. Og noget ammo. Og vi har en launcher mere herover. Ja, hvor fører den mig hen? Hey! Altså, det er bare sådan en dejlig følelse, når man bruger den der launcher. Okay, de bliver bare ved med at spawn. Og der kommer bare store monster også. Hvor skal jeg hen? Jeg skal måske bare klare det her område. Er det der, vi er? Jeg skal bare klare det her område. Okay, fair nok. Granat! Så er det. Det var første gang, jeg brugte granaten. Det var første gang, jeg brugte granaten. Okay, jeg brugte for HP. Men som en god dreng huskede jeg, at der var HP derovre. What up? Headshot. Det er sådan en slem hovedpine, han vågner op med i morgen, ham der. Nej, vent, han vågner slet ikke op. Det var sådan, det var. Er du stadigvæk efter mig? Jeg kan glory kill dig. Okay, jeg kunne glory kill dig. På et tidspunkt. Okay, jeg er godt nok. Jeg er meget tæt på at dø. Yep. Her er en drinking challenge. Prøv at tælle, hvor mange gange jeg har sagt dope i den her video. I dare you. Tag et shot, hver gang jeg siger dope. Ja, yeah. Hvad er det her for noget? En mask? Nå, det er armor. Hey, dope. Apropos dope. Det ligger bare godt på tungen. Det gør det altså bare. Okay. Okay, så der er sådan nogle svære der. Så det går jeg ud fra, at det betyder, at vi bare skal fight her for sindssygt, indtil vi kan komme videre. Am I right? I am right. As always. Kommer endnu en tower boy. Wow, og han kom sådan set lige ved siden af mig. Og jeg ramte ham overhovedet ikke med det der skud der. Væk med det, tårn. Væk med jer. Nier med. Wow. Nier med tårn, din så. Så det er meget grinerende, at de der små monster, de er der hele tiden. Og de er der selvfølgelig for, at jeg hele tiden kan få ammo og HP ved at smadre dem. Det giver god mening. Åh, oh, nej, jeg kan glory kill den. Satan, så også, mand. Den når jeg aldrig op til. Okay. Oi. Den var ny. Den har jeg ikke set før. Jeg plejer at stikke dens eget ben ind i øjet. Men det var dope, den der. Dope. Jeg skal seriøst have fundet et andet ord end dope. Åh, gud. Nu er min kvote for dope opbrugt. Der er ammo herude. Lots of ammo. Ammunition. Lad os explore verden. Okay. Wow! Okay, kæmpe chok. Han fik en granat i munden. Det må da gøre ondt. Vi kan gøre ting ved ham. Au. Jeg er ikke sikker, men jeg tror, den døde. Det var noget med at få øjet revet ud af kraniet. Det kunne den åbenbart ikke helt holde til. Ah. Hvordan kommer jeg derop? Kan jeg komme derop? Jeg tror det ikke. Men heldigvis, så kan vi kravle. Og så kan vi... kravle herhen tilbage igen. Okay, dope. Apropos dope. Nå, så kan vi hoppe op. Okay. Jeg kan ikke komme tilbage og få det der skjold. Åh, oh, det kan jeg godt. Kan jeg ikke det? Jo. Kan jeg sagtens. Ja. Yeah. Hvad så der? Mit navn er Johnny Boy. Jeg er kommet for at få jeres hjerne til at eksplodere. Ikke tager jeg mig. Jeg har bare en kæmpe shotgun. Jeg har tænkt mig at plante lige i jeres fede ansigt. What the? Okay, det var en chokreaktion, det der. Det gik heldigvis ret godt. Der er godt nok mange af de her små, søde nogen. Altså, jeg synes i hvert fald, de ser halvsøde ud, når de lige sådan bliver flækket i et par dele. What the? Jeg hader de der orme. De
popper bare op ud af ingenting. Uh-oh, jeg har en sniper. Og jeg er ikke bange for at bruge den. Overhovedet. Jeg elsker den her sniper. Bruger den 6 skud ad gangen, den her? Ej, okay, slap af. Det er der ingen, der gider. Hvordan kan den bruge 6 skud ad gangen? Den er ikke særlig økonomisk. Niermær. Der. Alright. Jeg tror sgu, måske vi er ved at være ved vejs inden af den her mission. Jeg kunne forestille mig, at der kommer et højdepunkt lige om lidt. Hvor der sker der en hel gang. Okay, skal jeg ned her, eller... Nej, jeg skal blive ved med at fight herinde. Gå ud fra. Jeg skal blive med at fight herinde. Nej, jeg skal op af. Af hvad for noget? Skal vi prøve at hoppe ned i det hul her? You never know. Okay. Det gør vi ikke igen. Så fik vi prøvet det. Det var godt nok sjovt. Fortrød det en lille smule, men så kan man da se, at man fik det prøvet. Hvor fanden skal jeg hen af? Jeg skal ikke ned i hullet i hvert fald, det er helt sikkert. Skal jeg måske bare gøre sådan her? Okay. Sådan der, så lykkes det. Hold da op, jeg er rent Fruit Ninja på den måde, hvor jeg lige hakker de her boys i pieces på. Ej, nej. Nu dolker jeg fandme også folk fra højre og venstre. Ej, der er to af de der med kæmpe stor munden. Men hvornår har det nogensinde været et problem for Johnny? Jeg har et bud. Jeg har et gæt. Og det er aldrig. Det har aldrig været et problem. Shit, der kommer mange big ass minions lige pt. Altså, vi snakker big, vi snakker ass, vi snakker minions. Jeg har lige en boy herovre. Jeg meget gerne lige vil glory kill for lidt XP. Tak skal I have. Au. Jeg tror, vi skal have gang i en... Sniper Reno her. Og dog. Når han er så tæt på ham der, så skal han sgu bare have den. Yeah! Okay, 36 liv. Vi lever lidt på kanten her. 86 har vi nu. Vi lever godt nok lidt på kanten. Okay. Bum, bum, bum. 90 liv. Det går lidt op igen. Det giver mig lige den der health package der. Så har vi lige den at løbe hen til, hvis tingene lige bliver lidt for presset. Thank you. Sådan der. Så gætter jeg på, det sidste område, vi har løst op nu. Og så går det der, man bare løs. Get aboard the Citadel. Hey, what's up with it? Armor, nice. Whoa! Okay, hvordan kommer jeg ombord på den der Citadel? Hvor er den henne overhovedet? Nej, er det den der? Okay. Geronimo! Skal jeg bare tage den i fugleflugt? Eller vent, måske glemmer vi en masse collectibles. Nej, ikke rigtigt. En lille smule. Er det lige armhulen, man saver ham? Der kan man da snakke om dårlig kropshygiejne, hvis man bare vælger at save hans armhule ud i flere dele. Det virker lidt makabert, hvis du spørger mig. Ham der, han bliver skudt lige i røven. Det her, det ved jeg ikke, om det er en god idé. At bare hoppe hen i hovedet af alle fjenderne, men det er nogle gange det, vi gør. Ja. Vi er lidt presset her. Og der falder vi ned med 2 HP. Og der bliver vi ramt. Extra life, alright. Det var første gang, jeg døde. Damn, man. Så havde jeg sgu lige en death. Det var ellers ikke meningen. Jeg troede, vi kørte 0 rewinds, 0 deaths. Men den kunne jeg sgu ikke helt holde. Ej, jeg så ikke sige, at jeg døde lige inden banen den sluttede. Det var pinligt. Det gjorde jeg fandme. Der var garanteret sådan en achievement for ikke at dø.
på sit første run. Nu er jeg bare failet for sindssygt. Hvad skal jeg her? Skal jeg ikke stå her, eller? Hallo? Hallo? Get aboard the Citadel. Er vi enige om det her? Hvad skal jeg? Vi er enige om det her, ikke også? Hallo? Oh. Okay, jeg føler, jeg løber herhen, og så sker der ikke så meget. Er det en bug, eller mangler jeg at gøre et eller andet? Er det en bug, eller mangler jeg at gøre et eller andet? Okay, vi skal helt sikkert herhen. Vi skal helt sikkert herhen. Der sker bare ikke lige så meget. Her, wow. Vi prøver lige at hoppe ud over, bare fordi at det kan man altid prøve. Måske det virker. Og så lige hoppe ud over igen, bare lige for at double check, at det i hvert fald ikke var det, der var galt. Så prøver vi igen. Get aboard the Citadel. Okay. Nu prøver vi lige igen at komme aboard the Citadel. What? This makes no sense in my head. Hello? Alright. Jeg løb lige helt tilbage. Og så løb jeg helt frem. Og så virkede det vist lidt totalt weird det her. Virkelig weird. Men nu ser det ud til at virke lidt. Shit, hvor weird. Jeg løb bare hele vejen tilbage, og så skete der et eller andet. Just above your location. Okay. My scans indicate there is a lift at the center of this facility. Så vi skal op og dræbe de der sidste Hell Priests. Okay, og det er de der ledere af invasionen af jorden. Okay, skummelt. Okay, meget skummelt. Hvad er det for en musik? Fast travel allows you to teleport. Okay. Så kan jeg selvfølgelig hurtigt lige komme tilbage og finde sjældne eller sådan nogle hidden ting. Der er i hvert fald et eller andet herinde. Okay, det er et røvskummelt sted der. Hvad fanden er det her? Jeg har bare ingen armor overhovedet. Okay. Satans, der var også et stykke papir dernede. Okay. Ej, der er to Hellpriest. Uh-oh. Hvad kan I? Jeg kan ikke rigtig noget, for jeg har ikke noget ammo. Så. How can this be? No man can pass through the gate. It is... This stops nothing. The sacrament of this world to the great Khan Maker will be made. And the energy will be restored once again. Hvad er det for en weird hjelm? From the souls of the non-believers. Det er altså en mærkelig styrt hjelm. Når den går ned over øjnene af ham, så er den jo mere farlig end den gavner. Lod han dem lige slippe væk? What a little bitch, altså. Uh-oh. Det er han altså bare ligeglad med. Han er altså bare kold. Iskold. Er du sindssyg, mand. 7 ud af 13 genstande. Gætter jeg på. Ja, vi mister sgu lige nogle stykker. Det er true. Vi mister nogle stykker. Jeg har lyst til at gå tilbage og få dem. Og bare gå 100% på den. Rewards. Der er ikke lige nogen her. Den kommer ikke her lige nu. Jo, okay, så alligevel. Vi fik lidt. Dope. Save and exit. Det var altså første afsnit af Doom Eternal. Yeah, boy. Håber, I har nydt det. Jeg synes sgu, det er meget grinerende indtil videre. Vi kan customize mig. Helt vanvittigt ikon. Oh, yeah, baby. Yeah, baby. Dope. Så anyways, boys and girls. Tusind tak, at vi har set den her video.
Smid endelig en kommentar med hvad I synes om spillet, eller mig der spiller det i det hele taget. Og så ses vi forhåbentlig i den næste Doom video, hvis I synes godt om at jeg spiller det. Farvel. Hej. Jeg skal lige have noget saftevand. Smager godt nok dejligt.